Elisabeth Jerichau Baumann var på alle måder en enestående kunstner. For det første, hun var kvinde. For det andet, så lod hun sig ikke begrænse i sine valgmuligheder af, hvad man forventede i samtiden. Hun rejste ene kvinde rundt i verden til den nære orient, altså til Mellemøsten, og ja, i det her tilfælde har hun været i Egypten og malet en fattig arbejderkvinde, en såkaldt fellah-kvinde, som ses her med sit barn. Det var et motiv, som ingen andre i samtiden kunne have fundet på at skildre. Der er en masse sensualitet i det, ja, nærmest erotik, men selve motivet ville en mand nok ikke have fundet på, og det, vi skal bare ikke kigge langt for at se, hvad en maler som Michelangelo gjorde på nogenlunde samme tid. Han malede De Stolte Fiskere op på Skagen.